Hej så altså, velkommen til episode nummer 53 herinde for LMK. Jeg er lige ude og ride lidt på sommer, og jeg tog lige en ekstra tur, fordi jeg havde ikke fået hende op på 100% i daglig ridning, og det skal man jo. Så nu fik hun lige en lille travtur ind i folden, og så er hun op på 100%. Dagens program, det er jo, som jeg snakkede om sidst, vi skal ned og kigge på noget træværk, og der kom jeg til at tænke på noget. Jeg kom til at tænke på en af de gange, jeg rent faktisk, savede træ. Der gemte jeg jo noget, der ligger oppe på terrassen. Så i stedet for at sætte gang i det helt store apparat, for så at finde ud af, at jeg ikke kan sælge træet alligevel, jamen så kunne jeg jo lige køre op med de der to stykker, eller tre stykker, eller hvor mange stykker det nu lige er, der ligger oppe på min terrasse. Ja, se det. 200 IQ for en gang skyld. Men inden vi kommer dertil, så skal vi lige have tjekket, hvad der ellers er at lave på gården. Der er blandt andet kommet sådan en, en palle med uld, vi lige skal have fjernet her. Og køre så over på traileren. Det er jo så lidt dumt, for jeg burde faktisk egentlig bruge traileren til at hente, træ med. Men på den anden side, så gik det jo fint nok med blokvognen sidste gang. Så det tænker jeg bare, vi prøver igen. Udover det, så er der også lige en, der skulle gerne være en palle med brødet op, vi kommer op og sælge. Den kører vi også lige op og henter, så kan vi lige tage en tjekker på, hvor meget mel der egentlig er tilbage. Om vi løber tør igen, eller om vi har til hele vinteren. Det er det helt store spørgsmål, som vi lige skal op og have tjekket. Jeg håber i hvert fald, der er nok, fordi det, jeg havde helt svedt det. Jeg havde svedt det helt ud. Vi skulle have gjort det sidste gang. Og så tænkte jeg, at jeg vidste ikke, hvornår det lige blev til, at vi skulle filme igen og sådan noget. Så vi gjorde det ikke den her gang. Men der stod faktisk en der stod på en eller anden måde en ekstra palle med med mel op på op ved kornmøllen, og det kørte jeg simpelthen ned og solgte, for jeg tænkte ikke, der var plads til det, men det var der så måske alligevel, eller det ved jeg ikke, det skal vi lige op og se. Men ja, vi skal lige se, om jeg kan få sat den her. Det går egentlig godt med at se det her indenfra, så jeg skal lige se, om ikke lige kan sæt det hele herover. Ja. Går det. Og jeg har en kat, der nyser bagved mig, men det må jeg altså lige leve med. Ej, det var pænt sat, det der. Det må man nok sige. Sådan der. Og så lader os da lige så stille trille op mod bageren, så vi lige kan få set, om der skulle være en palle brød. Men det er der, men vi skal lige se på lidt mere på, hvordan det ledes. Sådan. Jeg har for lagt magt til, at de her reklamer for farming, som lader ting, de ændrer sig fra gang til gang, du logger ind på mappet. Fordi at mens jeg var inde og optage det her stykke, men inden jeg satte i gang med optagelsen, så kom jeg forbi et sted, hvor der var det lige pludselig en eller anden hat, de reklamerede for. Så det er faktisk, det er da en lidt smart, at de sådan ligesom får skiftet reklame. Det har de nok gjort hele tiden, men jeg har bare ikke lagt magt til det før. Vi kan så se, at der er lige over 4.000 liter mel. Det er så nok ikke lige nok til en hel vinter, Kim, så det var nok ikke så godt. Det kunne godt være, at jeg skal vende mig til, hvad skal man sige, og så gemme det mel, der nu er der, sådan, så for eksempel har det til at stå over i hjørnet hernede, eller et eller andet, sådan så der er nok, fordi det ser ud som om, vi løber tør for anden vinter i træk, og jo, det er selvfølgelig fint nok, men alligevel, det ville være rart, at man kunne få det til at løbe rundt, sådan, så det lige præcis passer det helt. Men ja, hernede til Growth March, eller hvad den nu hedder, jeg kan stadig ikke finde ud af, eller huske, hvad den hedder, men ja, hernede afleverer noget brød, og det giver jo så de sædvanlige. Det der er sædvanlige beløb, vi plejer for det. Og ja, så skal vi faktisk prøve noget, fordi jeg har været nødt til at tjekke, at grisene, de trænger jo faktisk til at få noget halm. Så nu kan vi lige få afprøvet det her med det samme, om det kan lade sig gøre at hælde det her flænsede halm, der jo kom ned i den her maskine i sidste uge, hvor jeg så måtte hælde ud igen og alt det her. Om det overhovedet kan hældes direkte ned i, og hvor det ikke herude. Det er herude, vi i hvert fald skal stå med, det er helt vigtigt der, men det er i hvert fald herude, vi skal stå med balle, den der balleflænser, så det er lidt, det ser lidt skidt ud det her.
vi prøver at køre lidt tættere på. Eller skal jeg virkelig til at bøje mig og så gå ind og sætte det her markeringshalløj på? Ja, det er jo heller ikke det, vi skulle sætte hele det af da. Nå, jamen, så er jeg jo nok nødt til at bøje mig og så lige gå ind her. Så får I, det får jeg lige lov til at se, fordi at, man kan jo... Ja, det er jo ikke det, der du skal kigge på gennem. Men hernede, der kan man jo sætte de her forskellige markører til og fra, hvis I gerne vil. Det kunne være, der er nogen, der ikke lige vidste med det, men det kan man så kan man se de her lysende skilte. Og de ser dumme ud i nogle tilfælde, men andre tilfælde, så er de faktisk smarte nok. Så hvis vi nu prøver at have det her, det ser sørme ud, som om det virker. Så det kan man godt. Så det vil så sige, at det er det, vi bliver nødt til at gøre, indtil jeg har fået fjernet den der grimme stak, fordi den er godt nok grim at se på. Og nu ved jeg ikke lige, om der er plads til noget over ved køerne. De fik jo... ja, det så I jo ikke engang, men jeg hældte noget af inde ved køerne, inden jeg begyndte at hælde ud andre steder. Så nu prøver vi lige at se, om der er plads til lidt mere herinde ved køerne. Det var der sørme, men det var ikke særlig meget. Så ja, det er sådan en måde lige så stille og roligt at slippe af med det rod, der er på. Fordi det var da godt nok noget værre rod, jeg fik lavet i sidste uge, men det kan jeg jo se i sidste uge video, hvis I ikke har fået set den endnu. Så kan I godt nok få lov til at se Kim på rigtig slap line i hvert fald. Men ja, her har vi... Hvad ligger der? 2 stykker. Det ser sådan ud, og det kan vi lige smide op i pick-up'en. Jeg tror faktisk, når jeg kommer tilbage med pick-up'en, så tror jeg lige, at jeg tager græslåmaskinen. Den har jeg jo ikke brugt længe, siden jeg fik den der lille grønne græslåmaskine og sådan noget. Og så tror jeg faktisk, at jeg kører den over i laden. Oha. Men jeg skal snart have bygget noget mere ladeplads, fordi at det... Det begynder at knibe med det hele og sådan nogle ting, så det skal vi lige, jeg slår måske græs, og så kan det være, at næste gang vi kommer herind, at der så er, at der så lige pludselig står en lade et sted. Men ja, her har vi simpelthen lige det sted, hvor vi skal aflevere, og ja, jeg har selvfølgelig været inde og trykke de her på igen, fordi at det kunne jeg heller ikke sådan ligesom gætte på, hvor vi skulle aflevere dem hen. Og så bliver det spændende. Og se om vi kan sælge, men det ser sådan ud, for det er lige præcis sådan et sted, der, eller sådan, der også ser ud nede ved savværket, når vi skal aflevere ting. Men nu prøver vi også, om vi kan sælge det. Så prøver vi jo her med vores ryg. Det kunne vi godt, men det er ikke noget, vi bliver millionær af. Men vi er næsten nødt til lige at teste, om det bliver bedre med de store træer nede ved, dernede, hvor jeg har nede at slå græs. Men nu når jeg er i gang med den her proces med at vise lidt ting frem, så kan vi også lige se på, hvordan man ændrer på de her konfigurationer med hensyn til fjatten. Alt det, jeg har købt, det er jo så gratis, så nu skal vi lige have sat det her, hvor pågår det lige der han. Er det hernede? Det var det. Sådan at vi kan få sat det her skovudstyr på. Sådan der. Ja tak. Og så er vi klar til at kunne køre. Vi skal lige have, blokovnen på, men ellers så er vi klar til at kunne... ligesom kunne køre op og eller ned og fælde de her sådan, træer. Så er vi ved at være hernede, og se, der står de. Høje og flotte. Så det skal nok blive godt, det her. Eller hvad? Ser de mindre ud, end hvad godt er? Det kan da ikke passe. De ser meget små ud. Det kan godt ske, at de lige skulle have haft noget mere. Men nu er jeg altså kørt herned, så vil jeg prøve. Vi kan altid lige prøve med nogle prøve at se, hvad man får for dem i den her størrelse her. Fordi det her, det er bare et testprojekt. Og se, om det kan lade sig gøre. Fordi jeg har jo rigeligt med. Jeg har stadigvæk et par, ikke hele paller, men halve paller og sådan noget ned på med planker ned på ned på møbelfabrikken. Så det er, Så, men jeg fandt ud af, at de her, de er så små, at jeg kunne løfte dem, så jeg tager en af dem, og så prøver jeg at sælge den hel, og så har jeg et par, tre stykker her til at lægge på vognen. Så får vi ligesom testet, om hvad der giver mest og sådan nogle ting. Og så er jeg kommet til at tænke på, at vi kan faktisk komme til at lave en sidste test også, fordi jeg har jo det her areal op i krydset, eller hvad man skal sige. Jo, det er et kryds. Der har jeg købt det her areal, hvor der også står nogle træer. Dem har jeg overhovedet ikke rørt ved, så de er jo vokset helt store. Og så jeg tænker på, om man ikke bare skulle køre op og tage en af dem så. Og så har jeg jo fundet ud af, at jeg behøver ikke den her sådan, forfærdelige stubfræser, eller hvad man skal sige, eller den der til at tage stuber med, fordi
Det kan du åbenbart. Jeg har åbenbart det der lumberjack jeg måtte lave, så jeg, eller sat på, så jeg kan faktisk godt skære stubbene væk med min motorsav, så det var sådan set egentlig fint nok. Så skal vi lige af med det her, og så tager vi den store pind først. Det var for meget svært at se noget, mens jeg kørte herop, skal det lige hilse at sige. Så, og nu har jeg selvfølgelig slået markørerne væk, så nu skal jeg gætte mig til, hvor det er henne, men var det ikke herovre? Det var her et sted. Hvor i alverden var det? Nej, jeg kan ikke huske, hvor der var det. Nej, det gav lidt, men ikke ret meget. Ja, og grunden til, at jeg lige går ind og kigger, det er jo fordi, at, hvad hedder det, jeg har jo ikke, altså når jeg optager, så hvis I forestiller jer lige under uret, og måneden og alt det der, hvor at, beløberne kommer til at stå, hvor der kommer til at stå andre beskeder, det er jo simpelthen der, at mit optagerskilt sidder. Jeg ved ikke, om jeg kan lave om, men det der, jeg kan se, hvor meget tid jeg har optaget, og derfor så kan jeg ikke rigtig se, når der står, eller hvad der står deroppe. Så derfor så er jeg nødt til at gå ind og kigge ind i menuen, for at se, hvor meget indkom der er kommet. Men ja, vi tager lige, skal vi sætte det her træ? Prøv at se, det er en helt anden tykkelse her. Sådan. Og så kan jeg lige prøve at vise jer det der med, at man kan tage stuben bagefter. Det tænker jeg måske egentlig lidt meget fint. Traktoren bevæger sig ikke. Så jeg kunne ikke forestille mig, at den har ramt. Eller. Har den. Blokvognen ville nok have fået et slag eller to, hvis det havde været i virkeligheden det her. Men det ser ud som om, at det alligevel er gået fint. Nå, men jeg skal lige finde den her stup igen, hvor den var der, så kan vi lige se, prøv at se, så er det rødt, og så kan vi gøre sådan her, og så så den væk, så jeg kunne i princippet godt sælge den der stup, eller den der stupfræser, hvis det nu var sådan, jeg fik, jeg stod og manglede penge, men det gør jeg ikke lige nu, så jeg tror bare, jeg beholder den, for jeg vil helst ikke sælge ting, eller maskiner og sådan noget. Men jeg så har fået læsset blokvognen, og se, det var jo en helt anden, det var, nu er der jo en helt anden volumen på, så det bliver spændende at se, hvad vi får ud af det. Altså jeg får jo, når jeg sælger et, hvad hedder det, det er jeg begyndt at tænke på, når jeg sælger møbler, der jo er, jeg arbejder rigtig meget med, så får jeg jo omkring 6.000 for en palle. Og det tager jo lang tid, hele den der proces, så nu prøver vi, altså det er lidt spændt på, hvor meget det her det egentlig giver. Fordi jeg vil sige, hvis vi om over 2.000, så kunne det måske godt lade sig gøre, men det bliver, så fik vi det solgt. Og det er faktisk over de her 2.000, så det er altså jo ikke, det er jo ikke helt skidt, vil jeg sige, men det er heller ikke helt godt. Så det er noget, men det er noget, jeg godt kunne overveje, fordi at, de der træer skal jo ikke bruges til andet, og som sagt, lige nu så har jeg rigeligt med paller nede med møbler og sådan noget. Og grunden til, at når jeg så stadig har nogle af dem stående, så betyder det også, at der er jo 18.000 liter planker inde i selve fabrikken og sådan noget, så der er rigeligt. Så jeg kunne i princippet godt få solgt nogle af de her træer, hvis det var det, jeg ville gå og hygge mig med om vinteren her. Fordi at, ja, jeg tænker, at det her afsnit, det er ved at være slut, hvad vi skal i næste uge, det har jeg ikke helt styr på. Det tror jeg lige, at tager ligesom, hvad der kommer. Men husk, i morgen der kommer der Mine Last Mandag, på onsdag der kommer der en julevideo, på lørdag der kommer der en video herinde fra, inden fra Silver Quest, Silver Run Frost hedder den, den nye Mappy Farming Simulator, så vender jeg tilbage herinde fra Elm Creek igen på søndag, og I må have det som I sidder, ganske fantastisk, hej hej.